Hej og så velkommen til YouTube-video. I dag skal vi se smagen af Warhead Sour Watermelon Soda. Jeg sparer åben den. Vi klipper lige til den. Så åbner vi den, og så starter vi. Så giver vi dig noget. Ja, vi gør så. Sådan der. Og sådan her. Vi vurderer den med, hvor surt det er. Jeg kan godt ikke tage noget i. Vi vurderer det, hvor surt det er. Og hvor godt det smager. Så vi må begynde. Og jeg kommer her. Hold nu. Det er ikke sådan, at man ser, at han kan lide. Han har sagt over mit hoved, din fed. Det har han jo ikke. Okay, så jeg, hvor surt det var, det skal jeg lige teste igen. To ud af 10. Du har talt surt. Forget dig. Nu skal vi smage smagen. Har jeg sagt, du har surt? Har jeg sagt, du har surt? Jeg synes, jeg har... Ej, jeg tog min hånd ned i kagen. Jeg tog den døbet så ned. Hvor surt det er. Nej. Nej, okay. Nej, det er 0 ud af 10. Lad os prøve at smage smagen. Hvis der intet surt var, ville den være mega god. Hvor god. Altså, med sure smagen. 5 ud af 10. Nej, 6 ud af 10. Lad os spørge med. Hvad med sure smagen? Hvad med sure smagen? Okay, altså, og det var med sur smagen, det var 6 ud af 10. Hvor meget giver du den? Med sur smagen? 5. Okay, og vi... 6 mener. Det vi vil gætte på, er hvor godt det smagte. Og hvis vi, hvad hed? Hvis vi ikke havde noget surt smag i den her. Der vil jeg gætte på, at det smagte sådan 7, 8, 9, 10. Nej, 8. Han siger også 8. Ja, jeg siger 8 og 10. Og det var alt for den video. Husk like, subscribe, så man kan have en god booty. Og hej.